Steffen, hvad er det helt præcis, vi laver? Vi venter på, at græsset gror på den blok. Jeg spurgte, om vi kunne lave noget sjovt. Det er ved at være kedeligt herinde, Steffen. Så har jeg en anden idé. Kom med! Hvor skal vi hen? Det får du at se. Skal vi til The Nether? Nej, slet ikke. Følg med. Hvad er det her for et sted? Vores helt egen server. Vores server? Sådan en har vi jo allerede. Men det her er en offentlig server, hvor alle vores subscribers også kan komme hen. Det er rigtigt. Som tak for 1100 og 1200 subscribers har vi besluttet os for at åbne en Minecraft-server for jer alle sammen. Vi vil også selv være herinde, så I kan være herinde og lege med os. Der er dog kun plads til 20 spillere i øjeblikket, så hvis vi ender med at blive flere end det, er det første mølleprincippet, og ikke andet, vi kan gøre ved det. Ligesom på andre server er griefing af andres ting strengt forbudt, og vi tillader det slet ikke. Folk skal også behandle hinanden godt, så det vil sige, at alle skal respektere hinanden. Rasmus, må jeg spørge, hvorfor denne flotte base er ved at blive lukket til med bedrock, så man ikke kan komme forbi? Jo, ser du Steffen. Desværre fordi dette er en 1.7.2 server, så kan der ikke installeres plugins på denne server endnu, som kan beskytte os fra folk, som vil komme for at ødelægge vores ting, som vi har brugt rigtig mange timer på. Derfor er vi ked af at sige, at ingen kan komme herind på basen endnu, før at vi kan installere de plugins, som skal bruges, før vi kan beskytte området. Alle bliver forsynet med en ender chest, så folk har en chance for at passe på deres ting. Men husk, at en ender chest kun kan sættes ned én gang. Grunden til, at alle får en ender chest lige nu, er netop fordi, at vi kan installere de plugins, som er med til at hjælpe folk med at beskytte deres ting på en bedre måde. Så derfor råder vi alle folk til at gemme deres værdifulde ting i de endertests, som de får. Og selvfølgelig passe på jeres endertest. Det vil så også sige, at vi heller ikke kan beskytte jer imod, hvis nogen ødelægger andres ting. Men det kan tilkalde en af os, hvis vi er online, så vi kan kigge på sagen. Hvornår kan folk så komme herhen, Steffen? Denne fredag kl. 19.00. Rasmus og jeg, her på GamingAmmunition.dk, har tænkt os at livestreame, når vi åbner serveren for jer alle. Om vi livestreamer her på YouTube, eller om vi rykker hen til twitch.tv, ved vi ikke endnu, men I vil selvfølgelig få besked, hvor det bliver. Livestreamen vil starte 30 minutter før vi åbner, så livestreamen begynder kl. 18.30, og så åbner vi altså serveren kl. 19.00. Udover dette, så har I også en chance for at snakke med os, mens vi spiller på serveren. Tilføj gamingammunition.dk på Skype, så vil vi på et tidspunkt, når vi livestreamer, fortælle, at nu kan I skrive til os, så har I chancen for at være med i livestreamen og snakke med os i et par minutter. Skriv en kommentar, hvis du kommer, og så ses vi på fredag. Vi ses! Hej!